Jeg er en social techie, der søger et twist i min hverdag. Jeg er et output og et input af min tid. Jeg bevæger mig i en gråzone, hvor min verden er blevet til Facebook og fagord, finkultur og følelser. Derfor prøver jeg nu at få det til at tage en drejning. Det er ikke med min gode vilje. Eller er det? Det er i hvert fald med en vilje om at gøre noget andet i mit liv. Og da det er europæisk frivillighedsår 2011, er det gået hen og påvirket mig. Ikke fordi jeg skal redde regnskov og små børn i Afrika. Nej, det er en drejning, der handler om den virtuelle virkelighed, børn og unge møder i dag. Virkelige unge skal klædes på til det virtuelle liv. Og denne påklædning vil jeg gerne hjælpe med. Men jeg står ikke alene. Vi er nogen, der går ind for digital dannelse til alle. Skabe refleksion omkring virkningerne af digitale og sociale medier mellem mennesker. Et lille statement. Det handler jo om at være deltagende, aktivt og medskabende og påvirke mediebrugen i en positiv retning. For jeg tror på den medskabende fortælling, vi alle rummer. Et hvert menneske er født med et værdifuldt og unikt potentiale til at skabe det gode liv. Og internettet indeholder faktisk et positivt potentiale for, at mennesker kan udvikle og udfolde det gode liv. Jeg vil gøre mit som frivillig digital talskvinde for at fremme dette.